det här är miniformulet. Du får ju... det här är förklaring. Det är en 100 kubik 24 hk. Och med den gearing där på, där vill vi ligga omkring 120. Et stykke kar, som stadigvæk duer. Og så kommer der en destruktiv fætter der, som har ødelagt en anden kart. I en dogbarbningsrunde. Se, så kommer han med det, han har ødelagt. Sådan amatører du. Sådan amatører du. Det der, det er hans mad. Og så prøv at se ham, den svedige, der kommer der. Bare Bobby. Prøv at se, hvor han sveder. Malle, han ser ikke ordentligt safety, han er så fed, han ikke kan komme i. Tiden derovre fra over. Ja. Så har vi startet med Alles første runde. Prøv lige at lægge mærke til hans vige ben. Oh, der var det var jo galt. Går det okay? Hej, hvor er det her? Ja, fordi han ligger og bliver ældre. Fordi han ligger og bliver ældre. Nej, man kan fandme ikke. Han klapper den, inden han slipper gas. Det skal han altså ikke. Han slipper gas, og så klapper han gas. Bak ham i gang. Hvorfor går du ikke med det? Jeg havde ikke gerne lavet, at du kommer i gang. Han arbejder lidt, han bliver helt fuldstændig oversvedt, når han kommer. Thank you.
frø og brug pd på tid på én ren. Det er en sure test. Ja, okay. Ja. Så kan ikke se, at de når køber, og det er så langt. Ja, det er ikke hver dag, man ser det. Det er sådan lidt fremadrettet, gør man ikke? Ja, ja. Åh, oh, godt, OB, godt. Hvad laver han? Nej! Den skal nok blive der. Oh. Ja, det er farligt det der, mand. Jeg skal lige tænke på lidt om. Hey, det er en brug. Den kan ikke starte igen. Den kan ikke starte igen. Den kan ikke starte igen, Lasse. Nej. Hvorfor er det så? Der er et billede, jeg kan. Hvad har du at sige, Vuk? Hvad har du at sige? Jamen, det er jo en af de andre, der kører. Jeg tror, han er 100 meter frem. Det får du ikke med en indstilling. Du tror, du skal køre. Nu beder jeg mig, at jeg skal passe på hende. Kan der være med at brænde sving? Ja, det er der, man. Okay. Jeg synes, at vinder nu, Marcus. Så må jeg ind og drikke. Men det er jo, nu også, men det er jo ikke ja. Vinder uden en guldmedalje. Man starter med nummer 3, eller? Det var dårligt, jeg tog. Hva? Starter med nummer 3? Vi har jo en fin nedlægge protest. Vi har jo en fin nedlægge protest, så skal vi ind til diskret og udvalg af det her. Ja. Skal jeg overrække den til mig selv? Ja, hvad er den på, du? Der er ikke nogen andre, der vil. Og vi er teamkaptajn. Til hvad? Teamkaptajn. Selvudnævnt. Selvudnævnt til Gilles. Teamkaptajn. AP. Og så har vi selvfølgelig også champagne. Hvad så? Nu er jo begge kasser, vi skal ringe. Hvad så? Tillykke for dig.
Nej! Det lykkes ham alligevel. Jeg har fået sådan. Så skal vi trække. Så har jeg kørt professionelt før. Så skal den. Og lige du kalder mig, at jeg har kørt professionelt. Det var ikke så let. Mal? Jeg tror kraft, det er næste gang, så skal vi ud og spille bold. Ja, ja, altså, så må jeg tage de dårligste slag. Vi nu har haft mere tid. Så havde du fået lov at køre 5 omgange. Hvad er det, du mener, Buk? Hvor hurtigt du egentlig var. Jamen, det var jo helt, det var jo